Så er Kanal Sport nået til det nordlige Italien. Det er her Sportkoncept International, de afholder en stor efterårsturnering, som hedder Veronello Cup. Der er deltagende nationer fra blandt andet Italien, Danmark og Tjekkiet. Og på disse dejlige baner på Veronello Sportscenter og på anlægget Desenzano, der afvikles turneringen. Randers Fodbolddommerklub har stillet mændene i sort til rådighed, og dagen før det store ryk ind, er der fuld gang i forberedelserne. Nu er vi jo kommet herned, og vi glæder os jo vanvittigt meget til at se en hel masse glade unger hernede i morgen klokken 7 ude på Garderlands P-plads. Men inden de kommer, så er vi jo i gang med at tjekke baner og få kridtet op. Vi er ude at sætte skilte op, vi er ude og har tjekket indkvartering. Vi er ude ved de sportsansvarlige osv., så vi forhåbentlig har styr på det hele, når de kommer i morgen. Men har I så styr på det hele? Jamen det synes jeg, vi har. Jeg synes, vi er godt forberedt, og det har vi været igennem lang tid. Vi har været hernede i et par dage nu, og lige sikret os, at alting det er, som det skal være, og det ser det bestemt ud til det, så de kan roligt glæde sig til at komme herned. Den helt store udfordring i den her klargørelse her, hvornår er det hele startet med at forberede det her? Jamen, det er jo cirka et år tilbage. Når den ene turnering slutter, så går vi jo klar til den næste. Og i år kan man så sige, der har vi været ekstra nødsaget til at gøre det, fordi der har været flere forberedelser, fordi vi er jo vokset hernede fra at gå fra cirka 700 til lige knap 2.000. Så der er kommet lidt flere på.